Corona har været svært for mange, og ikke mindst krybskytterne. Jeg står her med Henrik, der er krybskytte, og Henrik, hvad har corona betydet for dig? Det har været hårdt. Jeg kan jo ikke komme ud og rejse, så jeg prøver at krybskytte bedst muligt her i Danmark, men det viser sig, der er en grund til, at vi normalt ikke krybskytter i Danmark. Vi skyder faktisk nu kryb, og så er skudt en måge, en hare, naboens labrador. Hold kæft, han blev sur. Også fordi lige ugen inden, der havde skudt hans hamster ind gennem ruden. Det er jo det der problemet. Mange dyr i Danmark, det er indedyr, og det kan altså godt give en akavet situation. Hallo? Er det første til venstre? I har vist lige mistet jeres kanin. Det var mig. Undskyld det med ruden. Er der mulighed for, at jeg kunne komme op og hente byttet? Hallo? Før fik man jo stødtænder, skind og horn. På det sidste år har jeg kun fået ét horn, og det var da jeg skød en Tivoli Garter. Jeg har prøvet at konvertere til sådan noget online salg og lave nogle reklamer for min webshop. Do you also want a nice skin foran your pies? I shot a bedstemor who was heckling this tæppe. That is also nice. Or else you can get the skin from the bedstemor. I also have that. Det er ikke optimalt. Tak fordi du så min video, og du kan jo lige få ram på subscribe-knappen, så du også er sikker på at se de næste videoer, jeg laver. Ram på subscribe-knappen, det er jo noget meget sjovt.